Hej venner, i dag så skal vi have en meget, meget interessant snak med Claus. Vi skal spørge Claus først og fremmest, hvem han er, og hvorfor vi sidder her til en snak om Wegovy, bivirkninger ved Wegovy. Og til at starte med, Claus, kan du så ikke bare sådan helt grundlæggende fortælle lidt om dig selv? Hvad går du og laver, og hvordan er dit liv? Jo, jeg kan jo starte med at fortælle, at jeg er 54 år gammel, tidligere IT-chef og har været det i 25 år, arbejdet med mennesker og ledelse. Lige indtil for nyligt, hvor jeg er blevet opsagt i min stilling, på grund af, at jeg er blevet blind. Så er jeg gift med min kone igennem 30 år og har 3 dejlige børn og en masse børnebørn og bor oppe nær Holbæk. Okay. I forhold til det med, at du er blevet blind, det kan godt være, at der er nogen, der måske kender til din historie, og det er også det, vi rigtig gerne vil blandt andet fokusere på. Kan du ikke fortælle, hvad er det, der har ført til, at du er blevet blind? Det kan jeg godt. Man kan sige, at min rejse startede et lidt andet sted. Det startede tilbage i 2023, hvor som så mange andre mennesker var overvægtig og var meget overvægtig og ville gerne tage mig i hvert fald en 25-35 kilo. Men kvæg mit job, så bildte jeg jo mig selv ind, at jeg havde jo ikke tid til at gå i træningscenter eller lægge mine spisevaner om, fordi jeg var altid på farten og boede på hoteller og kørte rundt i hele Skandinavien. Så jeg tog den lette vej, gik til min læge og sagde, at jeg havde brug for at få noget hjælp til at tage mig. Og der snakkede vi på det tidspunkt om min BMI, og snakkede også om, at en af de ting, der kunne gøre det, var blandt andet Wegovy. Og det var starten på min Wegovy-rejse i januar måned 2024. Startede jeg med min første indsprøjtning i maven, og gik godt. Mine bivirkninger var, som jeg har fået oplyst, lidt hård mave. Du kunne have lidt kvalme en gang imellem, og det kunne jeg jo selvfølgelig sagtens leve med. Lige til en søndag morgen i juni måned, hvor jeg vågnede op og tænkte, hvad pokker skete der her? Fordi jeg måtte lige gnide mig i øjnene, fordi jeg så meget, meget utydeligt. Og da jeg gned mig i mit venstre øje, så kunne jeg ikke se noget. Fandt jeg ud af, at jeg var blevet blind på mit højre øje. Og jeg kaldte jo på min kone, eller jeg skreg på min kone, og sagde, at der er sket noget alvorligt. Jeg er blevet blind på mit ene øje. Og panikken var jo meget tydeligt der, fordi det var der, hvor jeg stiftede bekendtskab første gang på det ene øje. Mit andet øje blev så ramt cirka et par måneder efter. Så det var, kan vi sige, det hurtige fix med en Wegovy-sprøjte, i håb om, at det vil gå som mange andre, det er gået fint for. Og det skal også historisk sige, der er jo mange, der har gavn af det og har det fint. Men jeg sidder ikke her og påstår, at Wegovy på nuværende tidspunkt er skyld i den øjensygdom, der er nagen, jeg har fået. Fordi det er ikke bevist endnu. Det kommer meget snart. Men der er en stor sandsynlighed for, at det kan være en mulig bivirkning. Og det er meget vigtigt, at vi siger det klart og tydeligt. Så vi ikke sidder og påstår noget, vi ikke 100% er klar over. Men jeg er ikke alene om det. Jeg vil spørge videre. Det er i forhold til, at du oplevede det her, sådan, hvor du tabte synet på det ene øje. Så er der så nogen, hvor du tænker sådan, hvad undersøgte du noget? Altså, da du ligesom mistede synet, gik du så til lægen, eller hvad skete der? Altså, ja. I forhold til, at der gik 2 måneder mere, inden du tabte synet på det andet øje. Det var et rigtig godt spørgsmål, fordi som så mange andre mænd, så er man jo en helvedeskal. Så jeg gik jo med det for mig selv. Og indtil jeg havde en medarbejder, der sagde, at Claus, jeg vil nok anbefale dig at gå til en øjenlæge. Og det skal være nu. Og det gjorde jeg. Jeg ringede til, jeg har en sundhedsforsikring, og fik tid med det samme. Akut. Røg ind på Rådhuspladsen, der ligger nogle øjenlæger, meget dygtige. Scannede mine øjne og sendte mig direkte ud på Rigshospitalet i Glostrup og sagde, at den er helt galt, Claus.
Du er blind på det ene øje, men dit raske øje er din synsnerve meget hævet, og det skal tjekkes nu. Og så røg jeg på Glostrup og blev sendt med en ambulance derfra til Roskilde Universitetshospital for at tjekke, om jeg har haft en hjerneblødning eller blodpropper. Så der startede min rejse, og i mellemtiden der nåede jeg jo så at blive blind på mit kan vi sige, venstre øje. Samme historie, jeg vågnede en morgen, og så var jeg blind. Og så blev jeg jo fuldstændig panisk. Jeg var godt nok blevet advaret, men jeg havde ikke regnet med, at det skulle ske for mig. Nej. Men læger og specialister, som var inde over, fik konstateret, at jeg havde fået øjensygdommen Narion på det tidspunkt, ja. Okay, ja. Men du snakkede lidt om tidligere, inden vi overhovedet startede filmen her, eller videoen, en podcast, det er, at du snakkede om, at du havde også en god bil at køre rundt i. Hvordan var dit liv, da du havde et arbejde, og hvordan ændrede det sig? Ja, gode spørgsmål. Jamen, jeg er aktiv, jeg er entreprenør, jeg udvikler, bygger, projektleder. Jeg er stifter af en kampsportsklub i Holbæk. Jeg er stifter af en organisation, der hedder Stop Nu, som går ud og holder foredrag hver uge omkring mobning. Jeg er vant til at hjælpe mennesker altid. Jeg er en forretningsudvikler på mit arbejde. Jeg er en udadvendt glad person, som synes jeg selv har været anerkendt for det, jeg har lavet. Og fra det til nu, til at miste mit arbejde, miste min bil, miste mine kollegaer, miste min organisation. Jeg holder fast i min klub op i Holbæk, Fight Nation, men ikke kunne se, hvad der foregår. Jeg har lige fået et barnebarn. Jeg kan ikke se, hvordan mine 2 børnebørn, som lige er kommet med et måneds mellemrum, ser ud. Jeg ved, de er små. Jeg ved, de dufter dejligt. Jeg ved, det er en dreng og en pige. Ja. Hvordan de ser ud, jeg har ingen anelse. Og det er gå fra et liv, hvor jeg har været aktiv, jeg har været entreprenør, til at leve i det, jeg kalder, som vi snakkede om, mørket. Det er nok noget af det værste, der har ramt mig. Min frihed er taget fra mig. Det er selvfølgelig nogle ret store konsekvenser, det har haft for dig. Jeg bliver sådan lidt interesseret, fordi jeg spørger om, du nævner, at først så mister du synet på det ene øje. Stopper du så ved Wegovy der med det samme, og så bliver det andet øje stadig ramt, eller fortsætter du med Wegovy? Nej, da jeg blev ramt på mit første øje, der stoppede jeg med Wegovy. Jeg stillede mig spørgsmålet, hvad der skete i mit liv, som kan påvirke det her. Så jeg spolede min tid tilbage og sige, hvad der skete. Jeg vidste, jeg havde tabt mig 25 kilo. Tjek. Jeg vidste, at jeg ikke havde sukkersyge. Tjek. Jeg vidste, at jeg ikke havde søvnopnøl. Og alle de ting, som kan være med til at give mig den her øjensygdom. Og den eneste ting, der var tilbage, det var Wegovy. Og da jeg startede i juni måned, det må have så været sidste år i 24, der var der ingen, der troede på, at der overhovedet kunne tænkes at være et sammenhæng mellem Wegovy, eller semaglutid hedder det, og så den øjensygdom, jeg har fået. Jeg spurgte decideret øjenlægerne, om der kunne være et sammenhæng. Alle sagde nej. Men i dag er historien helt anderledes. Så ja, jeg stoppede med at tage Wegovy i det øjeblik, jeg vågnede den søndag morgen. Men det påvirkede dig stadigvæk, altså efterfølgende? Ja, fordi at det, jeg fandt ud af, da jeg gik til øjenlægen, det var, at begge mine synsnerver var hævet. Og det betyder, at de er påvirket. Og man skal se Narion som en, i Amerika kalder de et eye stroke, at det er blodtilførslen til dine nerver, som bliver stopper. Det vil sige, at blodet løber ikke til dine nerver, og så dør dine nerver. Og det starter med en hævelse, og så dør det. Og det ene øje blev ramt hurtigere end det andet, men begge øjne var ramt på samme tid, kan man sige. Jeg fik så at vide, at jeg havde 15% chance for, at mit øje ville forblive, at jeg kunne se på det. Og der var 85% chance for, at jeg ville blive blind, totalt blind. Så jeg holdt jo fast i de her 15%, men jeg blev ramt alligevel. Nu har du jo oprettet en Facebook-gruppe i forhold til Wegovy og bivirkninger. Jeg er selv medlem af den, og
Altså, jeg blev selv overrasket over, at andre, det var det, der gjorde det meget interessant, at andre også har fået nogenlunde samme bivirkning. Der er også andre, der har fået andre bivirkninger. Kom det bag på dig, da du sådan fandt ud af, at mange andre også havde fået bivirkninger? Formålet med min Facebook-gruppe, som du nævner, var at skabe en debat om, hvad det kan gå ud på. Jeg har aldrig haft det har aldrig været kan vi sige, en magt for mig at gå ud og skal ramme hverken Novo, som er producent af det her ting, eller de danske myndigheder, men jeg har ønsket et svar på, hvorfor. Det har været mit største ønske, det er at informere andre mennesker om, at vi skal være bedre til at spørge lægerne, og lægerne skal være bedre til at spørge og fortælle os om de bivirkninger, der er i de produkter, vi tager. Og da jeg startede Facebook-gruppen op, der så jeg jo klart billedet af, at jeg ikke var alene. Som BT de har været ude den sidste artikel omkring de her ting, så er der 21 mennesker lige nu, som har meldt deres sag til i Danmark, har meldt til patienterstatningen om erstatning, fordi de er enten blevet blind på det ene øje, eller på begge deres øjne. Så jeg er ikke det enestående, og jeg ved, jeg har snakket med folk fra Færøerne. Jeg har været de svenske presser, jeg har været i Norge pressen også der, hvor at historien bliver genfortalt alle de steder, hvor at, jeg har været, og de mennesker, jeg har snakket med. Selv Færøerne er der faktisk også nagen, og det har også den samme historie, at semaglutid har været, mener man kan være årsagen til det. Hvad er din største kan man sige, udfordring i din hverdag, når nu du er, efter du blev ramt af Wegovy? Hvad synes du for at få livet til at fungere igen? Ja, det er jo mange ting. Ja. Det er jo fra at sætte tandpasta på sin tandbørste. Det er at finde sine strømper. Det er at vende sit tøj rigtigt. Det er manglende frihed til at sætte sig ud i sin bil og køre en tur. Det er at se sine børnebørn og sine børn og sin kone blive ældre. Det er jo, og det har mistet mit netværk, fordi der er en eller anden form for angst for at række ud. Og jeg må være ærlig og indrømme, at nu når vi sidder her og snakker, at jeg har i 25 år hjulpet mange mennesker på alle mulige måder. Og sidde lige pludselig og have den følelse af, at der er ikke nogen, der rækker ud til dig. Der er ingen, der hjælper dig. Du er helt alene. Det tror jeg faktisk har været nok det største. At miste min identitet, min virkelighed. Ja. Men det er også hårdt. Altså, når man forventer jo ikke at få hjælp af andre, når man hjælper andre. Når du har hjulpet andre, så har det jo ikke været med formål om at få hjælp tilbage. Men alligevel så ligger der jo noget i baggrunden, og alligevel håber på, at der er noget, hvis man skal få brug for det. Og når så det ligesom fuldstændig forsvinder fra en, hvad ser du så og tænker på? Jeg tænker ikke, du har fortrudt, at du har hjulpet, fordi du er et godt menneske. Aldrig nogensinde. Men du har jo helt ret i det her med, at når man hjælper andre, så hjælper det også en selv. Det er jo en terapi for mig at hjælpe andre. Ja. Det kan være det, jeg har lavet omkring mobning. Det har været en terapi, fordi jeg selv har haft det inde på livet. Og hjælpe et menneske er jo noget af det bedste, den bedste følelse, man kan have i hele kroppen. Se et smil ved et barn, der har det svært, eller give en voksen en krammer, som har bare brug for at blive anerkendt. Men så sidde på den anden side af bordet og håbe på, at der er nogen, der lægger mærke til en. Jeg skriger ikke efter, at folk skal hjælpe mig, men det er stilheden, der er det sværeste for mig. Ja. Mørket og stilheden. Ja. At der lige pludselig ikke er nogen telefon, der ringer. Der er ikke et møde, jeg skal deltage i. Der er ikke en opgave, jeg skal løse. Nej. Du er bare dig selv. Det er det værste. Ja. Har du tænkt på, at sådan i fremtiden, når nu du er blind, i forhold til, at du har jo rigtig meget viden inden for dit arbejde, om der kunne være noget, man kunne gøre? Altså, du ved, det kan godt være, at man ikke kan se, men man så kunne stadig godt holde foredrag for andre. Altså om du ligesom, i stedet for at finde en vej ud, noget som stadig holder dig i det, du laver? Det er et rigtig godt spørgsmål. Altså, når man bliver valgt fra
på sit arbejde på grund af et handicap. Ja. Og det er lige meget, om du er blind, eller om du er lam, eller om du ikke kan høre, eller ikke kan tale. Så er det selvfølgelig en kæmpe falliterklæring. Men det, jeg vælger at holde fast i, og igen bruger som terapi, det er jo, at det næste, jeg måske skal lave, det er, at jeg skal ud og holde foredrag om, hvordan man kommer over på den anden side ved at være aktiv i erhvervslivet til at have et handicap. Det er helt klart noget, at jeg vil nok komme til at bruge min tid på at gøre. Og igen vil jeg hjælpe andre, for jeg ved, det er en terapi for mig. Det hjælper mig. Det er svært for mig at snakke med mennesker om at være blind, som ikke selv har prøvet det. Så derfor vil jeg fortælle min historie om igen og igen og igen. Så kan det også være med til at hjælpe andre måske. Altså, jeg føler virkelig med det, du fortæller. Nu har jeg ikke selv været blind, men jeg havde en periode, hvor jeg havde nogle binyrer, som faktisk stod af. Binyrer, det er jo et organ, der producerer mange hormoner i kroppen. Og der lå jeg syg, altså bogstaveligt talt, var fastlåst til min seng i 2 år. Jeg har godt genkendt den der med, at når du... Og jeg var sådan en type, der trænede meget, var meget anerkendt for mange ting, og havde en masse stor kontakt med mange mennesker. Da jeg blev syg, så kontakten til mennesker forsvandt, og der var ikke nogen, der spurgte ind til det. Og det er det, jeg tror måske også er rigtig hårdt, at man føler, at virkeligheden bare bliver rigtig, rigtig barsk. Og det her står jo i skarp kontrast til, hvordan du sådan har været som menneske. Du har jo stået op hver morgen og prøvet at gøre en forskel for andre. Og nu står du i den her situation. Selvfølgelig kunne det være rart, at der var nogen, der så rækte ud til dig, eller spurgte ind til dig, eller ringede til dig, alle de her ting. Men altså, der kommer også til at tænke på, med den oplevelse, du har haft med Wegovy, er det blevet et motiv for dig, sådan også at komme ud med din historie, så andre måske tænker sig op, om det her er det rigtige for dem, fordi en ting er, hvad lærerne giver, det er jo ikke alle lærere, heldigvis, der bare giver Wegovy til alle. Er du sådan bange for, at der er nogen, der kan komme til at prøve at skaffe det her sorte marked, eller udenom lærerne, uden at være bevidst om, hvilken effekt det kan have? Jeg ved, kvæg de mennesker, jeg har snakket med, at der er nogle unge mennesker, der har fået det på har fået det på den forkerte måde. Og jeg har også kendskab til en person, som også har mistet synet på det ene øje. Men mit formål i den her gruppe er ikke at skabe drama eller at skabe panik. Det hele drejer sig om, at vi alle sammen bliver oplyst, hvad er det, vi tager. Og så kan man jo vælge at tage det, eller man kan vælge at lade være. Men det, jeg gerne vil med min gruppe og med mit budskab og alt, hvad jeg gør, ikke er at skabe konspirationsteorier, fordi alt, hvad jeg skriver, er faktabaseret, og der skal helst være en kilde, der beskriver, hvorfor jeg siger, som jeg gør. Så det er meget vigtigt for mig, at det ikke er et drama, eller det ikke er, hvor vi råber, ulven kommer, men at de mennesker, som vælger faktisk at tage det, for de hjælper faktisk nogle mennesker, og jeg skal ikke være den, der dømmer, og det er rigtig godt for alle de mennesker, men du skal vide, hvad er der af bivirkninger med det, du propper ind i dig. Og det her, det er jo ikke bare ondt i maven, eller kvalme, eller opkast. Det er blindhed, total blindhed, vi snakker om her, så det er ikke for sjovt, når jeg går ud og fortæller, at offentligheden skal have det her at vide. Der er en grund til, at piloter ikke må tage Wegovy. Der var en pilot, der rækte ud til mig og sagde, jeg må ikke tage Wegovy for min flyvelæge. Flyveledere, som står i tårnet, må heller ikke tage det, hvis de mister synet eller det bliver sløret. Så der er jo nogle myndigheder, der er ude at fortælle, hvor vigtigt og alvorligt det her det er. Og det er det eneste, jeg gerne vil have ud af det her. Nu fortalte du, at der er sådan en slags afgørelse næste uge på fredag. Hvis den her undersøgelse, den her afgørelse påviser og bekræfter, at den her øjensygdom, du omtalte før, kan forbindes med Wegovy, tror du så, det vil sætte et eller andet i gang herhjemme
Jeg ved, det vil sætte det i gang. USA, Storbritannien, altså UK, Tyskland, Norge, Sverige, Australien, Italien, Spanien, Portugal, jeg kan blive ved med at nævne, sidder alle sammen og venter på det her resultat, der kommer i næste uge. Novo venter på det også. Jeg skriver også med Novo frem og tilbage. Og det, der er altafgørende, det er, at hvis der er en sammenhæng, en mulig sammenhæng, som det er nok det, der kommer til at være resultatet, så bliver det lagt i indekssedlen. Så begynder læger også at informere om, hvad for nogle alvorlige bivirkninger der er. Så det er en sejr. Det er en kæmpe sejr, hvis det kommer til at være for mig. Fordi så er det alt det arbejde, jeg har brugt på at være i pressen, og netop også har haft pressen så tæt på mig, som også har haft alvorlige konsekvenser. Men det er det hele værd, hvis vi kommer til et punkt, hvor at vi kommer ud og siger, at den er top. Hvis du skulle give nogle andre, som sad i samme båd som dig, der findes jo rigtig mange, som kører mange kilometer på vejene, som ikke har den her overskud af energi til ligesom at sige, jeg tager maden med på arbejde, og jeg begynder at fokusere lidt på sundheden, fordi at man føler ikke, man har tiden. Man ligger hele tiden på vejen og føler bare, at man ved ikke, hvor man skal presse tingene henne. Så måske sidder også og tænker, det kunne være, at jeg skulle tage Wegovy, men jeg sidder stadig på min numse og kører stadig i 70 timer hele tiden, ikke også? Jeg siger ikke, at man skal skræmme dem eller noget, men har du råd til folk, der ligesom overvejer Wegovy, fordi at de ikke vil prioritere det, men måske godt kunne? Jeg skal ikke dømme, hvad folk de vælger at gøre. Jeg ved, hvad jeg vil have gjort. Og det er også sådan, at vi alle sammen ved jo godt, hvad den rigtigste vej til vægttab det er. Det ved vi jo godt alle sammen. Men at tage den nemmeste, kan vi sige, løsning, er jo ikke altid den bedste. For mange er det. Der er jo virkelig mange, der også er sukkersygepatienter, der tager Ozempic, som er virkelig vigtigt for deres livskvalitet, som også kan give den samme øjensygdom. Så jeg skal ikke sidde og dømme, hvad folk de vælger at gøre, fordi det skal være op til dem selv. Men det eneste, de skal stille sig spørgsmålet, det er, hvad er det, du sprøjter ind i dig, og hvad for nogle bivirkninger og konsekvenser kan der være ud for det her. Det er det eneste, jeg kan udtale mig omkring det her ting, fordi det må være op til folk selv. Egentlig, folk bestemmer også selv, hvad de selv vil. Ja. Det er heller ikke meningen, at man skal stå her og sige, at det må du ikke. Fordi folk må gøre lige nøjagtigt, hvad de selv vil. Lige præcis. Men ud fra den erfaring, vi nu sidder med, og du også har erfaret gennem tiden, så er der i hvert fald noget, der er værd at overveje, inden at man måske bare vælger den nemme løsning. Jeg kan sige, med den erfaring, jeg har, som sidder nu, er 100% blind og 100% invalid, og sidder og søger førtidspension nu, vil jeg nok have valgt en anden måde at tilgå et vægttab på, end at bruge Wegovy. Det er jo selvklart. Ja. Der er nok andre mennesker, der vil stille sig det spørgsmål. Jeg ved, der er andre mennesker, der stiller det spørgsmål. Dem, der følger med i gruppen, kan jeg også se, at der er mange, der er nervøse. Og hvis man er nervøs, skal man snakke med sin læge. Det er jo kun den eneste rigtigste måde at gøre det på, at snakke med fagfolk, og så blevet rådgivet dem på den rigtige måde. Og så tænk sig om, at Wegovy, det er godt, eller Ozempic, eller det man vælger at bruge, er godt for det, som man har tænkt sig at gøre, men man skal bare gøre det og tænke sig rigtig godt om, for det har en konsekvens, og det har alt, hvad vi gør. Jeg tænker lidt i forhold til dengang, var der egentlig noget, hvor du kunne mærke noget du ikke tænkte over, du kunne mærke, inden du blev blind? Nej. Var der ikke nogen ugerne før, eller et eller andet, hvor du tænkte, du mærke det? Altså, Narion kan du ikke mærke. Nej. Det er typisk, det der sker, har jeg fået fortalt af en øjenlæge, er jo, at når du ligger og sover, så falder dit blodtryk. Ja. Når dit blodtryk det falder, så løber blodet ikke så hurtigt rundt i kroppen. Men når man bruger Ozempic eller det der semaglutid, som stoffet der er Ozempic og Wegovy, så har man en mistanke om, at det er med til at sænke blodtrykket en lille smule. Ja. Og det kan være nok for nogen, som har nogle snævre blodkar op i øjnene til, at blodet ikke løber derop. Ja. Så man kan på en nem måde faktisk finde ud af, om du er i risikogruppen, det er at få scannet dine øjne, inden du tager det. Ja. For har du det, jeg har snakket med de mennesker om, der får Narion, der er fællesnævnerne for alle sammen. Det er, at de har snævre blodtilførsel til deres øjennaver. Og havde man vidst det, inden man gik på de her produkter, jamen så havde man nok sagt til mig,
du skal ikke tage det, Claus, fordi du er i risikogruppen. Det her er jo en utrolig vigtig pointe. Meget, meget relevant diskussion eller debat at tage om. Fordi vi sidder ikke her for at sige til folk, at de ikke skal tage Wegovy. Som sagt, det er altid folks egen beslutning. Men det, du lige har sagt i forhold til, at der er nogen, der... altså det kunne være relevant, at hvis man har et eller andet, hvor der skal tages nogle forholdsregler, eller der skal testes for noget, inden man tager Wegovy, så synes jeg godt, at hvis det viser sig næste uge, og man får en bekræftelse på, at Wegovy eller det her semaglutid godt kan forårsage blindhed for de her typer mennesker, at det måske gøres til krav ligefrem at teste for, om man kan være i sådan en udsat gruppe, der har nemmere ved at blive ramt af det her. Og sådan er det jo også med mange andre ting. Altså, jeg vil heller ikke anbefale en klient at faste en hel dag, hvis det er de, for eksempel, det jeg ved om binyrer. Altså, at faste, det er der rigtig mange positive effekter ved, men måske ikke for mennesker, der i forvejen udskiller meget kortisol. Så hvem der skal gøre hvad, det er jo også, fordi vi er så forskellige. Det afhænger jo også af. Men det er jo igen forskning, og man har nået så langt bare på det ene år, at jeg har læst, nu kan jeg jo ikke se, så jeg har fået oplæst flere forskere sige, at man har større og større mistanke til det, jeg lige nævnte lige før. Og jeg ved også, at der er nogle i mit netværk, der har været til øjenlæge, inden de er startet. Og der er faktisk også lige været en BT-artikel med en overlæge i Odense Universitetshospital, der har sagt nej til en patient om at gå på Ozempic, tror jeg faktisk det var, netop på grund af, at man havde mistanke om, at han kunne få Narion. Så der blev sagt nej tak fra en læge. Og det er første gang, at en læge faktisk fraråder en patient til at tage de her semaglutid-indholdige stoffer, på grund af, at der kan udvindes Narion. Okay, altså det her er noget, der er sket for nyligt? Det står i pressen, og det er dokumenteret. Claus, jeg har faktisk et rigtig interessant spørgsmål. Nu er jeg selv på sociale medier. Jeg ved, at når det er, at man kommer med en eller anden bestemt holdning eller mening, eller deler noget bestemt, så kan der komme kritik. Er du blevet kritiseret i og med, at du er kommet ud med din historie omkring Wegovy? Ja, og selvom jeg troede, at jeg vidste, hvordan det ville påvirke mig, og jeg godt var klar over, stikker man næsen frem, så får man også nogle gange ind på snuden. Men jeg var ikke klar over, at voksne mennesker kunne være så grove i deres mund. Jeg har fået at vide, det var da godt, Claus, at du blev blind, så kan du ikke se, hvor fed du er. Eller jeg havde fået at vide, at Claus, så må du være med at stikke dig i øjnene med Wegovy, så vil du ikke blive blind. Men det har haft den konsekvens, at min datter på 19 år ikke ønsker længere at være på Facebook. Hun ikke ønsker at læse de historier omkring sin far. Så ja, det må man sige ja til. Hvorfor tror du, at det, at du stod frem og snakkede om de her ting, og din egen oplevelse har kunne bringe så mange dårlige reaktioner frem i folk? Hvis jeg bare kunne fortælle dig det, så tror jeg, at jeg ville kunne klare samtlige verdenskrige og alle de her problemer, vi har med, hvordan vi taler til hinanden på de sociale medier. Jeg tror ikke, det her det er et enkeltstående tilfælde. Jeg vil virkelig håbe på, at inden folk satte sig ved tastaturet og tænkte, der sidder nogle mennesker bag. Og det her med at være blind er jo ikke for sjov. Når jeg deler min historie, er det jo ikke for at skabe panik, som jeg har sagt tidligere. Det er jo netop for at skabe noget debat omkring, hvad er det, vi gør. Og så få at vide, at det er godt, at jeg er blevet blind, så jeg ikke selv kan se, hvor fed jeg er. Det giver ingen mening, så jeg kan ikke svare på de spørgsmål. Hvis jeg bare kunne, så tror jeg faktisk, at jeg har løst mange af hverdagens problemer. Ja. Jeg har faktisk vil gerne sådan stille dig et spørgsmål, fordi nu ved jeg, at vi to også har haft nogle snakker omkring det her med, hvilke kommentarer man får og sådan noget. Ja. Han kan selvfølgelig ikke svare på det. Jeg sidder bare og undrer mig over det. Men hvorfor tror du, at folk bliver sure over, man snakker negativt om Wegovy? Jamen,
Jeg har jo en klar holdning, og jeg kan jo ikke sige, at jeg rammer rigtigt, fordi der er jo mange forskellige individer, de tænker alle sammen forskelligt. Men jeg tror, at svaret det findes i, at folk de godt kan lide at komme med nogle smarte bemærkninger, fordi de håber på, at der er nogen, der liker. Det er sådan en form for like-hunting. I virkeligheden ville de jo aldrig gøre det. De ville jo ikke sige det i virkeligheden, hvis de mødte Claus. Folk føler sig stødt. Nej, jeg tror ikke, at folk føler sig stødt på den måde. Jeg tror bare, at folk de godt kan lide at komme med en frisk kommentar, og selvom den er nedladende. Men jeg håber om, at der er andre, der har den samme holdning, som så kan like den kommentar, de har skrevet. Ja, det kunne være et godt bud. Det er jeg ret sikker på. Det er sådan også, kan man sige, det er jo tendens til mobning. Og mobning, der er ikke nogen, der gider mobbe, hvis der ikke er nogen, der gider støtte dem, der mobber. Nej, sådan er det. Og det er jo voksenmobning på højeste plan. Jamen det er det, men princippet er det samme. Ja, hvis der er, du kan mobbe en, og der er ikke nogen, der tager sig af det, og der er ikke nogen, der gider høre på, der er ikke nogen, der reagerer, der er ikke nogen, der hjælper, så er det ikke sjovt at mobbe længere. Nej. Så det kommer lidt af, at man på nettet kan ligesom være et dårligt forbillede, og så kan man håbe på, at der er andre, der også er et dårligt forbillede, som synes, at det er sjovt. Ja. Jeg har altid sagt, de steder, hvor jeg er kommet, man altid skal være den bedste udgave af sig selv. Og er man det også, når man skriver til eller om andre, så kommer man aldrig galt i byen. Fordi at, hvis man er den bedste udgave af sig selv, så ved man også godt, hvad man skal sige og hvad man ikke skal sige. Ja, men de ved også godt, hvad de ikke skal sige. Ja. Det er ikke fordi, de ikke ved det. De gør det men de gør det af ren propaganda, og det har ikke noget at gøre med, om de vil tale sådan til deres børn, for så vil de ikke. Det er bare fordi, at når de er på nettet, så er de sådan home safe. De er sådan en fri profil, hvor de føler, at de bare kan sige, hvad de vil, uden der sker dem noget, kan man sige. Så de kan bare lukke lort ud, og så håbe på, at andre, der synes, det er skide sjovt. Ja. Det er desværre ytringsfrihed, man kan sige, der bliver brugt på højeste niveau. Ja, og det sidder så nogle mennesker og bliver ramt på den anden side her. Ja. Men jeg kan godt tage det, men det er der måske andre, der ikke kan, blandt andet med min datter. Så derfor skal det selvfølgelig stoppes. Og jeg vil faktisk rigtig gerne spørge dig, nu hvor du nævner, at det også har påvirket dine børns liv. Har det sat nogle tanker i gang for dig i forhold til, om den kamp, du kæmper, om den er det værd? Har du måske overvejet bare at trække dig og være aktiv i din sag, så man kan sige det sådan? Nej. Mit klare svar er nej. Jeg har aldrig ville trække mig fra den her debat. Jeg har et behov for at søge om, hvorfor jeg er blevet blind. Da jeg så fandt ud af, at flere, og der var mange andre end mig, så vil jeg gerne snakke på deres, kan vi sige, for dem, som ikke har en stemme i debatten. Det her er så vigtigt, en debat at tage, så det har aldrig faldet mig ind at trække mig fra den her debat. Det er det for vigtigt til. Så det er det klare svar, nej. Det har jeg selvfølgelig meget, meget stor respekt for, fordi tror du, hvis ikke, nu er det så dig i det her tilfælde, der har været meget i medierne. Jeg ved ikke, om der er andre med samme tilfælde her i Danmark, eller i samme grad, men tror du, at hvis det er, at der ikke er nogle af jer, der er blevet ramt af det her, der går ud og gør opmærksom på det, tror du så, at det ikke vil sådan kunne gøre en forskel? Jeg er 100% sikker på, at det, at BT har støttet så meget op omkring det her emne, ikke kun med mig, også med andre, der har stået frem i medierne, har været med til at have fokusen på det her i Danmark. De andre lande er kommet helt af sig selv. Der er jo en grund til, at BBC og New York Times, de bringer det på banen og skriver det i de anerkendte tidsskrifter for læger. Også et anerkendt sted at gøre det. Så man kan sige, at i Danmark ved at stå frem og have mediedækningen, har helt klart gjort en forskel. Jeg er ikke sekund i tvivl. Og hvis vi ikke havde gjort det, så tror jeg, for at være helt ærligt, at den her debat aldrig har været her. Og så kan det være, at den er smuttet stille og roligt ind nogle indlægssedler i Wegovy og Ozempic, som er katastrofalt for de mennesker, som er blevet ramt af det. For der er mange. 21 er mange, der lige nu er stået frem, og flere kommer sikkert efterfølgende, hvis det viser sig, at der er en mulig sammenhæng mellem øjensygdommen og Wegovy og Ozempic.
hvordan, nu fortalte du tidligere, at du skriver med Novo, og der er det her i gang med Novo. Og hvordan har Novo forholdt sig til de her ting? Altså det her... Novo har været dybt professionel og har udtalt sig som det de skal, at de ikke kender sammenhænget, før der er nogen, der fortæller, at der er sammenhæng. Novo har været imødekommende, men har aldrig givet mig det klare svar, jeg har søgt efter. Og det er der en god grund til, fordi det er derfor, at den ligger nede hos EMA. Det er de europæiske arkitekturer for medicin blandt andet. Og der er en grund til, at de også afventer deres vurderinger og deres forskningsresultater. Og før at de kommer ud med deres udmelding, så vil Novo ikke udtale sig. Og det har jeg fuld forståelse for. At de ikke gætter eller kommer med konspirationsteorier. Det har jeg ikke brug for. Jeg har brug for klarhed. Så nej, jeg synes, det er fint nok. Men de skal tage et ansvar. Hvis det viser sig, at der er sammenhæng, så skal de gå med. Og det er jo patienternes sikkerhed, vi snakker om. Er det det, du også rigtig gerne sådan vil opnå? Undskyld? Er det det, du også rigtig gerne vil opnå? Altså, at der bliver placeret et ansvar? Hvis jeg skal, der var 21. Nu skal jeg være helt ærlig. Og det, da jeg startede igen, som jeg har sagt mange gange nu, er mit mål at finde ud af, hvorfor. Men nu, når jeg sidder og har mistet mit arbejde, mistet min omgangskreds, mistet min frihed, ja, så tænker jeg også, at der skal placeres et ansvar. Det må jeg være helt ærligt at sige. Ja, selvfølgelig da. Nogen må jo tage et ansvar for, at jeg sidder her i dag og er blind. Så det korte svar er ja. Jeg har også lige et spørgsmål her på faldrebet. Det er jo, du har jo din Facebook-gruppe. Hvis man nu tænker, at man godt kunne tænke sig at komme ind og se noget mere om det, jeg tænker, du deler nogle ting derinde, og man kan også se andre folk dele noget derinde. Så hvorhen skal man så gå hen og søge, og hvad skal man søge på? Gruppen, den hedder, og hvis jeg husker helt rigtigt, den hedder Wegovy og Ozempic med bivirkninger. Og hvis man søger ind på Facebook, så finder vi den. Og det er også meget vigtigt at sige til mig, at alle er velkommen i gruppen. Der er ikke nogen dumme spørgsmål, og alle skal have lov til at deltage. Og alle de ting, der bliver slået op, at det eneste krav, jeg har, skal ikke være gætterier, det skal ikke være konspirationsteorier, det skal være underbygget med fakta. Vi kan ikke bruge gætterier eller skabe drama i den her gruppe. Der er mange, der følger den. Vi er omkring 1000 følgere nu på meget kort tid, og den vokser dag for dag. Så at alle skal være velkommen til at komme ind og læse. Der står rigtig mange fakta. Der ligger også mange gode videoer, hvor man forklarer, hvad nægeren er for en størrelse. Og jeg bruger rigtig meget tid hver dag på at skrive noget nyt, så at folk også kan høre min historie løbende og udviklingen omkring den følelse, jeg har omkring de her ting. Ja, spændende. Mm-hmm. Det er også godt. Omar, har du nogle ting her på faldrebet, du vil spørge om? Nej, altså jeg er rigtig glad for først og fremmest, at du valgte at takke ja til at sidde med os og dele din historie og svare på vores spørgsmål. Altså, vores hensigt har jo været at få alt det her frem, fordi jeg må indrømme, at nu har jeg sådan kaldt mig lidt Wegovy-kritiker. Det var, for at være helt ærlig, ikke på baggrund af, at jeg vidste, at folk var blevet blinde. Altså, jeg var meget chok, da jeg fandt ud af det. Jeg kommer jo fra min baggrund som coach. Jeg har en holistisk tilgang til coaching, og jeg kan godt lide at undersøge, jamen, hvis man er overvægtig, hvorfor er man blevet overvægtig, og der har jeg bare sådan, som sagt, jeg er ikke modstander for, at nogen overhovedet kan have gavn af Wegovy, men jeg kan bare godt lide, at man undersøger, hvorfor jeg er egentlig overvægtig, og så sætte det op imod, hvad tilbyder Wegovy egentlig. Og det der er med det her stof semaglutid, det er, at det hæmmer sulten. Altså det er det primære, det positive primære effekt, grund til, hvorfor mange mennesker ender med at tabe sig. Og jeg stillede for eksempel et spørgsmål på min story forleden. Jeg spurgte bare, hvorfor er det egentlig, du overspiser? Og der havde 17% ud af, altså alle dem, der havde deltaget i den undersøgelse, svaret sult.
Og alle de andre årsager, det havde været noget med stress, eller at man havde været ked af det, altså alle mulige andre årsager til det. Så jeg gik jo ind og, snakkede meget om Wegovy, fordi jeg gerne ville have, at folk skulle reflektere over, hvorfor skal du tage det, hvis du gerne vil tabe dig. At du så har stået frem en dag og kommet med din historie, det synes jeg bare har, tilføjet noget, som til dels er meget overraskende, men igen er formålet, at folk bare skal sådan tænke sig om og reflektere over, jamen, er det her noget, jeg vil? Det er jo selvfølgelig fair nok, hvis det er det, man vil, men... Jeg har sagt det før, det er op til folk selv at vurdere det med på et oplyst grundlag, og der er jo ikke nogen mennesker, der ikke ved, hvordan man skal tabe sig, og hvis folk de vælger den nemmeste måde, som Wegovy er, og det må man ikke underkende, det er derfor, der er millionervis af mennesker, der tager det, og det er derfor, at der er så stor en indtjening på det. Det må man heller ikke underkende. Så er der jo et kæmpe marked stadigvæk for de her ting her. Men det igen skal bare være på et oplyst grundlag. At folk skal vide, hvad konsekvenserne er ved at tage det her. Nå, jeg havde lige et spørgsmål til sidst her. Det var, at hvor lang tid brugte du egentlig Wegovy? Det gjorde jeg det var i januar måned til juli. Det var 5,5 måneder, jeg brugte det. Okay. Og nu fortalte du mig, inden vi startede her, at meget af det er kommet tilbage igen. Mm-hmm. Hvor lang tid tog det for dig at få tingene tilbage igen, fra du stoppede, tror du? Det har taget lige så lang tid, som det har taget mig at tabe det. Så det har taget 10 måneder? Ja, det har taget mig 10 måneder at tabe 25 kilo, og så har det taget mig 5 måneder og 6 måneder at tage det hele på igen. Ja, okay. Og det er tankevækkende. Ja, det er nemlig. Det var det, jeg sådan visualiserede over, det er jo, at man kan sige, at ikke for at snakke noget om Wegovy, men for at sige, du ved, hvad er det, man ikke lærer med Wegovy? Det kan man altid lære af, men det er i hvert fald... Ja, men altså generelt, hvad er det, man ikke lærer? Altså, det er jo det, som vi snakker om, det er jo, at, som du nævnte tidligere, man kunne godt have tilføjet noget sund kost og noget motion alligevel. Jeg ville gerne have at vide, at man skulle have lavet motion ved siden af, fordi det første, jeg fandt ud af ved at tabe mig, det var, at mine muskler forsvandt. Og det var jo, der lignede man jo, man så mærkeligt ud, fordi huden begynder at hænge de forkerte steder. Så det er bare også en anden vinkel ud over det med bivirkninger. Det er, at det skal man lige have med. Og det står der også alle steder, hvis man læser om det. Husk også lige at dyrke noget motion. Det står der, og de fleste ved det godt. Men det igen, for mit vedkommende, var det den hurtige løsning. Det var den forkerte, men det var den hurtige. Og det er det jo for de 80% sikkert, at de mennesker, du spørger, er det den hurtige løsning? Ja. Det er det. Men det kunne være sundt og ligesom at få den der, man kan sige, at bruge det som en overgangsfase, ligesom man vil gerne ned og så stadig lære lidt på vejen. Men når man kan stikke sig i maven, så kan det godt være, at man sådan, det er sådan åbenbart, den rå sandhed, det er, at man ligesom overlader den til stikket, og så skal man ikke tænke mere, fordi at den gør det for dig. Præcis det, jeg mener med, det der hurtige løsning. Det er også det at du ved, at der er stadig mange ting undervejs, som man ikke får med på turen, eller lærer på et eller andet tidspunkt, når man stopper, fordi det koster jo også nogle penge, tænker jeg. Præcis. Hvad koster sådan noget? Det koster, for mit forløb, tror jeg, har kostet mig omkring 9.000 kroner. For 5 måneder? Ja. Jeg kan vel sige, at hvis jeg sagde det til mine klienter, så ville de næsten ikke engang være der. Nej. Fordi at det er for dyrt. Og sådan er det. Ja. Men bare for at sætte det i sammenhæng. Men det er den nemmeste løsning stadigvæk, fordi at for mit vedkommende drejer det her så at have travlt i den her verden her, hvor at, alt skal gå stærkt. Så jeg havde nok godt tid, det er også et spørgsmål om prioritering. Jo, selvfølgelig. Så hvis man prioriterede den på den rigtige måde, ville jeg heller ikke sidde her i dag og have mistet synet. Og så havde jeg måske stadig haft et vægttab på 15-20 kilo. Ja, eller mere. Endda. Men det var mine prioriteter dengang, som var tydeligt forkerte. Og det kan selvfølgelig også være læring for andre. Men jeg synes, at det vigtigste punkt, som vi også snakkede om, det er de bivirkninger, der er ved ting, som du ikke aner, hvad du sidder og propper ind i dig. I stedet for god kost og motion. Ja, selvfølgelig. Men det synes jeg også, det er en vigtig del af det alligevel. Ja, præcis. Jeg vil bare lige høre, er der andre sådan, men er der noget andet medicin eller andet, du kender til, som har lignende bivirkninger, for eksempel i forhold til det med synet, som Wegovy har? Nu antager jeg bare måske, at du har fået noget mere viden inden for den her øjensygdom og sådan noget. Er der noget andet medicin, som også kan forårsage
Ja, og det var faktisk lidt en sjov historie. Jeg tror også, at den du henfører lidt til, som vi snakkede om før vi gik i gang med det her ting, det var jo, at en af mine pointer ved at gå til min læge, det var jo også, at jeg rigtig godt kunne tænke mig, at min læge måske hver gang, at man fik noget medicin, bare sagde, hvad var de 3 alvorligste bivirkninger på det, du tager. Og så spurgte jeg hende faktisk om Viagra, om hun vidste, hvad for nogle alvorlige bivirkninger der var der, om hun også godt var klar over, at en af bivirkningerne var det samme, som jeg havde fået af Wegovy, Nalion. Og det forbavsede mig faktisk meget, at det var hun ikke klar over. Og det her med at kunne læse op fra indlægssedlen eller slå det op i systemerne, har lægerne ikke tid til. Så man har ikke tid til at fortælle om de her alvorlige bivirkninger. Og dog vil jeg så også sige, at lægen har et meget, meget stort ansvar, men det har vi også selv. For hvis lægen ikke stiller eller giver os de svar, vi ønsker, så spørg til, hvad er det for nogle bivirkninger, der ligger på de her ting, vi tager. Fordi at Viagra har de samme kan vi sige, virkninger på at sænke blodtrykket, og så kan det give nøjagtigt de samme symptomer og give den samme sygdom, som jeg har fået. Og det er der mange mennesker, der slet ikke ved. Det synes jeg faktisk er en meget sådan smuk pointe på en eller anden måde. Altså det her med, at lægen har et ansvar, det er klart, men også at man selv skal begynde at stille spørgsmål. Ja, være nysgerrig nu. Skal du til at putte noget medicin i kroppen, eller tage nogle piller og sådan noget. Vær kritisk. Vær kritisk på, hvad du gør, og stil de spørgsmål. Det er du ret i. Man kan sige, at mange de stiller jo ikke spørgsmålet, fordi de har jo en fuld tillid til lægen. Så de tænker jo ikke så langt, at de tænker, skal jeg stille nogle spørgsmål, og nogle de tænker også, at hvis lægen giver mig det, så er det heller ikke farligt, for så vil de jo give mig det. Og så vil man så ikke tænke tanken. Men det er jo det her, vi er i gang med nu, der skal gøre forhåbentlig, at folk de måske tænker over det, og kan med en lille bidrag til, at de i fremtiden tænker, efter de har måske hørt os sidde og snakke, at det måske er vigtigt, at man lige spørger om de ting der. Det er min læring af den her proces. Det er, jeg tager aldrig noget medicin, hvor jeg ikke har spurgt ind til, hvad er de 3 mest alvorligste bivirkninger ved det produkt, I udleverer til mig. Jeg vil vide det, fordi så kan jeg stadig vælge at sige nej tak. Fordi det værste for mig, det er, at jeg kommer ud i en ny situation, hvor at jeg skal have den her kamp. Og den er ikke værd at tage, hvis det er, at man bare har stillet spørgsmålet. Og det tager ikke lægen 5 minutter, eller 3 minutter, eller 2 minutter at svare. Og hvis lægen ikke er klar over det, så slår man det op på computeren, og så finder man ud af det. Det må være et krav, som vi som patienter må stille. Lige så meget vi stiller krav til myndighederne om at give os svar på alt. Det kan de ikke, men så kan vi i hvert fald bidrage med viden dertil i hvert fald. Ja. Jamen, jeg har ikke meget mere at spørge om. Jeg vil bare sige tak, fordi du kom. Selv tak. Tak, fordi jeg måtte komme. Tak, fordi du gad at komme og dele med din historie, så vi kan få den ud. Ja. Det synes jeg, det er spændende at høre om din historie. Ked af din situation, men det er godt, at vi kan bruge den til noget, når nu det er sket, at vi kan bruge den forhåbentlig til at hjælpe andre, som ikke risikerer at komme i samme situation, eller kan undgå det i hvert fald. Eller... Og så vil jeg måske bare slutte af med at sige, at igen drejer det her sig ikke om at skabe panik. Det er meget vigtigt at sige til publikum, der sidder og lytter til de her ting her. Og at det her, det er, at vi skal bare have det på et oplyst grundlag. Og så er den ikke længere. Nej. Så kan vi selv vælge til det eller fra. Fuldstændig rigtigt, og det var heller ikke for at skabe panik. Nej. Det var for at sige, at det her, som du selv sagde, at det er på et oplysende grundlag, at det her, det skulle gerne bidrage til, at man ligesom, du ved, bliver bedre til at spørge. Præcis. Så man kan vælge selv. Lige præcis. Ja. Jamen selv tak. Jamen igen, jeg takker også for, jeg synes det er meget specielt, at du tog dig tid til at komme, og jeg har respekt for din kamp, og nu bliver det meget spændende her på fredag. I næste uge. Ja. Jeg glæder mig som et lille barn. Jeg vil følge med i gruppen i hvert fald. Det skal du gøre. Jeg kan love dig for, at der kommer, du er ikke i tvivl, hvis det går den rigtige retning. Så er du ikke i tvivl, fordi så råber jeg højt på Facebook. Ja, det glæder vi os til. Ja, jeg igen vil sige tak. Selv tak, og tak til jer, som har valgt at se